Men vi skal dele en lignelse i dag. Det er en af Jesu lignelser fra, øh, fra Lukas-evangeliet om den lige, rige mand og Lazarus. Og det står i Lukas kapitel 16, vers 19-31. Og det vil jeg så starte med lige at læse den lignelse. Der var en rig mand, som klædte sig i purpur og fint linde, og hver dag levede i fest og pragt. Men en fattig mand ved navn Lazarus lå ved hans port fuld af sår og ønskede kun at spise sig med i det, der falt, og den rige spor. Og hundene kom til med og slikkede hans sår. Så døde den fattige, og han blev af englene båret hen i Abrahams skød. Også den rige døde og blev begravet. Da han slog øjnene op i dødsriget, hvor han pintes, ser han Abraham langt borte og Lazarus i hans skød. Fader Abraham, råbte han, forbarm dig over mig og send Lazarus, så han kan døbe spidsen af sin finger i vand og læske min tunge, for jeg pines i disse luer. Men Abraham svarede, barn, husk på, at du fik dit gode, mens du levede. Og Lazarus på samme måde det onde. Nu trøstes han her, mens du pines. Desuden er der lagt en dyb kløft mellem os og jer, for at de, som vil herfra over til jer, ikke skal kunne det, og de heller ikke skal komme over til os deroverfra. Da sagde han, så beder jeg dig, fader, at du vil sende ham til min fars hus, for jeg har fem brødre, for at han kan advare dem, så de ikke også skal komme til dette pinested. Men Abraham svarede, de har Moses og profeterne, dem kan de høre. Nej, fader Abraham, sagde han, men kommer der en fra de døde til dem, så vil de omvende sig. Abraham svarede, hvis de ikke hører Moses og profeterne, vil de heller ikke lade sig overbevise, selvom en står op fra de døde. Det var så lignelsen og det er jo vigtigt, når vi skal arbejde med en lignelse som den her, at vi forstår, at det er en lignelse. Det er noget, der ligner. Det er ikke et udtryk for sandheden, sådan som øh, den skinbarlige sandhed eller en beskrivelse af virkeligheden. Det er en historie, Jesus fortæller, for de har nogle pointer, han gerne vil have belyst. Han vil gerne have belyst noget omkring vores liv og vores forståelse både af os selv og af de andre mennesker omkring os. Vi kan også sige det på den måde, at det er et slags eventyr, han fortæller. Det, det gør det måske lidt lettere at forholde sig til lignelsen, fordi der er faktisk nogle ret besynderlige ting i den, hvis vi begynder at tage den her lignelse lidt for bogstaveligt. Den er ikke et forsøg på at beskrive især evigheden i detaljer. Det, det synes jeg er vigtigt, at vi lige holder fast i. For eksempel så, så bruger den jo et udtryk som, at Lazarus er i Abrahams skød. Det, det ved vi jo godt, når vi læser det, at det er et udtryk for, at han opnår frelse, at han er hos Gud. Så vi vil jo i dag sige, at vi var i Jesus' skød, men Jesus fortæller den ind i en jødisk sammenhæng og bruger datidens billeder og forståelse, og bruger det egentlig i hans eventyr eller hans historie. Øh, vi skal selvfølgelig ikke alle sammen op og sidde på skødet af Abraham øh, i evigheden, så skulle han godt nok være stor. Øh, en, en anden ting i den ene, sådan også, som, som vi godt kan mærke, det her, det er, det er en historie, Jesus bruger for at fortælle en pointe, det er jo at Abraham jo nærmest fremtræder som Jesus. Det, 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 det han siger, er jo egentlig det, Jesus ville sige, eller måske faderen selv. Så. Og så måske det mest underlige, det er jo, ifølge den her lignelse, så ender Lazarus i Abrahams skød, altså i frelsen, fordi han har haft det dårligt i det her liv. Så nu skal han kompenseres i det andet liv. Hvis det her blev kriteriet for frelse, så skulle vi altså alle sammen have det rigtig, rigtig elendigt for at opnå frelse, og hvis vi havde det rigtig, rigtig godt, så kunne vi være sikre på fortabelse. Sådan er det jo ikke. Så, så når Jesus fortæller den her lignende, så er det nogle andre ting, han vil pointere end, hvordan ser evigheden egentlig ud, og hvad er kriterierne for frelse, og sådan nogle ting. Det betyder selvfølgelig ikke, at den ikke kan fortælle os noget om evigheden heller. Det, det, det er klart, at i den her ligger der en pointe i, at vores evighed den er afhængig af det liv, vi lever nu. Vores liv nu har en betydning for evigheden, og det ligger selvfølgelig med i det. Der er en, en sæd, som vi sår ind i evigheden, i det liv, vi lever nu. <clears throat> ja, så hvad er det så, Jesus han vil fortælle med den her lignende? Øhm, der er egentlig, synes jeg, hvis jeg kigger på den, to hovedformål i den, som jeg vil prøve at belyse i dag i den her prædiken. Det, er den, det ene hovedformål det er at Jesus vil prøve at vise at den måde vi lever på nu her at der er en måde at leve på nu som kan ødelægge tingene både for os selv og for andre uden at vi egentlig overhovedet selv er klar over det og som har en konsekvens for vores også vores evige liv men også vores liv nu og her. Så det er den ene side og det er det jeg jo gerne vil starte med og så er det den anden side det er at han gerne vil vise os hvor betydningsfuldt mennesker egentlig er uanset hvilken tilstand de er her i. Så vi har de her to hovedpersoner, den, den rige mand øh, og hans måde at leve på, og en Lazarus, som jo nærmest ikke lever, og som gør ingenting andet end at ligge, og som jo har betydning ind i alt det her. Og derfor kalder den her lignelse jo på en refleksion over vores liv. Hvordan lever vi egentlig? Hvad er det, der giver livet betydning? Hvordan er det, Gud han ønsker, at vi skal leve vores liv? <tryk> Spørgsmålet er jo, lever jeg for mig selv? og ender med at dø for mig selv, eller lever jeg for Jesus og dermed for andre? Det er jo det ene spørgsmål. Og det andet jo er, hvad er det, der giver et menneske værdi? Hvad er det, der gør, at mennesker er vigtige? Og hvilken værdi har et menneske, som ikke kan noget som helst, sådan som Lazarus havde det, og har sådan et menneske, som ingenting kan, nogen som helst betydning for mig, eller for dig, for os, andet end et menneske, vi skal skulle tage os af. Så lad os prøve at kigge på det her. Lad os prøve, det, den, den første del af det, i forhold til hvordan lever vi vores liv. Og der er det jo en vigtig point i det her, at, at vi kan ikke selv skabe os en bedre evighed. Det er jo altså det, mange forsøger på. Jeg vil gerne indrømme, sådan har jeg også tænkt det. Hvis jeg giver her, hvis jeg hjælper det her, så kan det jo godt være, at jeg får en bedre evighed, hvis jeg gør det. Vi kan ikke købe os til en bedre Evighed. Uh, vi, vi skal ikke fokusere på, hvad det er, der gør evigheden bedre for os. Det er klart, at hvis tingene koster os noget, så kan vi have den trøst, at der er en noget vi får tilbage i evigheden. Men, men vi kan ikke regne ud, hvad vi skal gøre for at få en bedre evighed. Hvis jeg nu giver mig selv til det her, eller jeg gør de her ting, eller deltager i det her hjælpearbejde, så må jeg jo nok kunne opnå en bedre evighed. Sådan går det slet ikke. Det er jo slet ikke sådan, Gud han ser på det. I lignelsen, det kan jeg lige læse igen fra, fra, vers 39 til 31, der, der siger Jesus, at Abraham svarede til den rige mand, de har Moses og profeterne, altså hans brødre, dem kan de høre. Nej, siger den rige mand så, fader Abraham, sagde han, men hvis der kommer en til dem fra de døde, hvis der er en, der opstår fra de døde, så vil de omvende sig. Abraham svarede, hvis de ikke hører Moses og profeterne, vil de heller ikke lade sig overbevise, selvom de står, der står en op fra de døde. Så det Jesus egentlig siger her, det er tegn og under mirakler. Det kan simpelthen ikke skabe tro. Og det er jo altså nogle gange en svær pointe for os. Vi vil jo gerne have at der kommer døde og helbredelser og alt muligt, så mennesker kan komme til tro. Jesus siger faktisk, det er ikke det, der skaber troen. Det, det, kan, det kan være et øjenåbner, det kan være et eller andet med folk for øje på, at Gud er der. Men det er ikke det, der skaber tro. Beviser, tegn og under skaber ikke tro. Vi frelses ved tro ikke af frygt for evigheden. Hvis der nu kom en død og fortalte, hvor forfærdelig evigheden vil være, hvis jeg ikke er mig ordentligt, så ville jeg jo prøve at opføre mig ordentligt for ikke at opnå den her dårlige evighed. Men vi frelses jo ikke af frygt for fortabelsen. Frelsen handler om tro og tillid til Jesus, til vores far. En vandring sammen med ham, hvor vi elsker ham og gør hans rige skærninger. <tryk> Sand tro kommer ikke af mirakler. Den kommer fra hjertet, og den skabes ved, at vi hører ordet. Det er ordet, og det er derfor, Jesus refererer til profeterne, til, til Moses og profeterne. Det er ordet, når vi hører det, som skaber troen. så kan mirakler og alle de andre ting være øjenåbne, og vi kan få lov at se noget og forstå noget omkring det. Men troen kommer af det, som høres. Så gode gerninger for at sikre at man god evighed, det har faktisk ikke nogen betydning. Det er ikke tro, men det er faktisk frygt, der styrer det. Så den går ikke. Det betyder ikke, at vi ikke skal gøre gode gerninger. Men det er ikke de gode gerninger, vi kan sådan investere i, for at få en bedre evighed. Troen er at hvile i Guds frelse. At hvile i, at han elsker mig. At Jesus er død for mig. At han er opstanden for mig. At han har gjort alt for mig. At alt er godt, og det er helt okay. Det hele på grund af Jesus. Det er jo den tro, den hvile, den tillid til ham som, giver os frelse. Og derfra, fra den hvile, så kan vi begynde at se verden omkring os, få øje på verden omkring os. og være en velsignelse. Og det synes jeg faktisk er lidt en pointe i det her. Det er jo interessant, at der står om Abraham, det er i 1. Mosebog 12, 3, der står der, at i dig skal alle jordens slægter velsignes. Og i i 2, så står der, jeg, jeg vil gøre dit navn stort, og du skal være en velsignelse. Det er jo interessant, at det handler om, at Abraham skal være en velsignelse. Det handler ikke om, hvor meget velsignelse han kan få. Det handler om, at han med den gave, Gud har givet ham, kan være en velsignelse for den verden, han er sat i. Paulus siger faktisk også noget om det. Det er i Romerne 14, 7-8, hvor han taler om, at ingen af os lever for sig selv, og ingen dør for sig selv. For når vi lever, så lever vi for Herren, og når vi dør, dør vi for Herren. Hvad enten vi altså lever eller dør, tilhører vi Herren. Så vi lever ikke for os selv, men vi lever for Herren, og lever jeg for Herren, ja, så lever jeg jo også for de andre. Jeg er i gang med at læse en, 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 en bog, som jeg er ret fascineret af. Det er en samtalebog imellem Bodil Jørgensen, hende, skuespilleren Bodil Jørgensen, og så Mikkel Vold, som er en folkekirkepræst. Og, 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 og de har sådan en samtale kørende, og hele bogen handler om den samtale, de har igennem lang tid. Et af de første emner, de tager op, der bruger de et ord, som jeg simpelthen er blevet så begejstret for. De bruger udtrykket selvforglemmelse. Jeg synes, det er et fantastisk ord. Selvforglemmelse. <clears throat> det at glemme sig selv. Være så optaget af noget andet, uden for mig selv, at jeg glemmer at se på mig selv fordi der er noget, der er større, noget jeg er mere optaget af uden for mig selv, end af alt det, der er inde i mig selv. Det er da et fantastisk udtryk, selvforglemmelse. Og de taler om den her fænomen, at hvis man som skuespiller, som Bodil Jørgensen jo er, står på scenen og bliver optaget af, hvor dygtig man er som skuespiller, og hvor fantastisk man er til at fremlægge det her skuespil, så stopper formidlingen. Så kan det godt være et flot skuespil, men formidlingen stopper. Eller som han siger, hvis han som præst står på prædikestolen og er i gang med at prædike, og bliver så optaget af, hvor dygtig han er til prædiken, så stopper formidlingen. Og, og det bliver bare ham, man får øje på, i stedet for det er Jesus. Jeg synes, det er et skønt, skønt ord. Selvforglemmelse er en nøgle i virkeligheden til at leve. I det øjeblik, jeg er optaget af mig selv, så lever jeg i virkeligheden ikke sandt. Så tager det livet med selvforglemmelsen er simpelthen en nøgle til liv. Den rige mand i den her lignelse, han havde ingen anelse om, hvad selvforglemmelse er. Han var kun optaget af sig selv, af sit eget liv, af sine egne behov, af sine egne lyster. Han så overhovedet ikke Lazarus, som lå lige ved porten ind til hans hjem, så han skulle nærmest skrive over ham for at overhovedet at komme ind, og alligevel så han ham overhovedet ikke. Og det, der er interessant, er, manden kan meget vel have støttet det lokale velgørenhedsarbejde. arbejde. Det kunne han jo sagtens have gjort. Bare prøv at se på alle de her mange landsindsamlinger, vi har, og så kommer der nedenunder, at den og den har givet så og så mange penge, ruller den henover. Øh, Jesus siger, når du giver almisse, så lad ikke blæse i basun foran dig, som hyggeligere gør det i synagoger og på gader for at prise sig af mennesker. Sandelig siger jeg, ja, de har fået deres løn. Så selvom han måske endda virkede som et godt menneske og har engageret sig i alt muligt, mission, velgørenhedsarbejde og så videre, så så han ikke Lazarus, fordi han var optaget af sit eget image, af sit eget liv og hvor god han selv var. Så han så ikke den, der var lige ud for næsen af ham. Det, der så er så interessant, det er altså, hvis vi så tager den næste del af pointen i den her linje, det er, Lazarus, Lazarus er en gave fra Gud. Og det er måske her, vi virkelig bliver overrasket over den her lignelse. Øh, hvilken værdi, hvilken betydning har han egentlig? Han er jo fuldstændig magtesløs. Han kan ingenting. Han ligger på en, på en borger. Han er fuld af sorg. Han kan ikke engang skubbe hundene væk, så de kommer og slikker en sorg men Han har ikke engang kræfter til at få dem skubbet væk. Så hvad betydning kan han have? Er han overhovedet et vigtigt menneske? Vildt interessant i den her lignelse er, at Lazarus har et navn, den rige mand har ikke noget navn. I Bibelsammenhæng sammenhæng betyder det, at Lazarus er vigtig, den rige mand er ligegyldig. Så, så, i Guds øjne er det Lazarus, der er vigtig. Han har et navn. Mm -hmm. Gud elsker ham. Han har en uendelig betydning. Og Gud længes bare efter at tage ham i favn og trøste ham, som Linus, som jeg også fortæller. Han bliver i Abrahams skød. Og det kan jo være vores store trøst, når tingene er svære og vi synes, at øh, vi er magtesløse. Når jeg ikke rigtig kan noget, når, når, når det, jeg står med, ikke lykkes, og jeg måske bliver syg, eller der kommer andre ting, måske kommer jeg ud for en ulykke og lammes, øh, og ikke kan give noget som helst, ja, så er der en trøst. Der, hvor jeg har liden, så ved jeg, at Gud trøster og giver tilbage. Jeg, jeg tænkte på at den her forbindelse, det ord kom til mig der fra Sakarias 9.12. Uh, hvor Gud siger: I dag er der en, der at Jeg giver dig igen i dobbelt mål. Altså, jeg giver dig tilbage dobbelt så meget som du har mistet. Og det er jo sådan Gud er. Så det er jo trøsten. Har jeg det svært, er der en trøst, som Gud også ønsker at give mig i evigheden. Uh -huh. Og derfor så kaldes vi jo til at elske ligesom Han elsker uden personsalstandelse. Den store overraskelse i den her lignelse, det er jo faktisk Lazarus' navn. Fordi hvad betyder Lazarus? Det betyder, Gud hjælper. Det, det, er jo et interessant navn. Hvis, hvis det nu handler om, at Gud hjælper Lazarus, så synes jeg, det er en ringe hjælp. Han havde det bestemt ikke godt. Men hvis det, at Gud hjælper, i forhold til Lazarus' navn, ikke handlede om, at Gud hjælper Lazarus, hvem hjælp? Lazarus. så? Ja, så har vi jo kun den rige mand tilbage. Så spørgsmålet er, kan Lazarus være til hjælp for den rige, rige mand? Hvordan skulle han kunne hjælpe ham? Ja, det kan godt være svært at få øje på, men når vi, får, når vi så først får øje på det, så kan vi jo godt se, at det er jo i virkeligheden ikke så svært. Problemet for os er, at vi måler værdi i, i produktion, effektivitet, Skønhed, udstråling, alt hvad vi kan. Vi måler det i, hvad et menneske kan, og hvad det producerer, og hvad det gør for os. Hvad det betyder for os på den måde. I den målestok, så er den rige mand jo meget værdifuld. Han er indflydelsesrig, han har en stor omgangskreds, han har sikkert stor politisk indflydelse. Han er med til at holde julen i gang. Der er mange, der er beskæftiget og får en faktisk løn, fordi han er rig og sætter gang i tingene og som vi allerede var inde på, måske støtter han endda nogle af de der humanitære projekter, som er fuldstændig afhængige af, at han støtter dem. Så han er da enormt vigtig. Og Lazarus ligger der og har ingen stemme. Han har ingen penge. Han har ingen indflydelse. Og der ligger han så. Og dog, så er det ham, der har jo har navnet i den her lignende. Hvordan kan han hjælpe den rige mand? Lazarus var sendt til ham som Guds hjælp til frelse. Lazarus var den rige mands mulighed for at finde frelse. Havde han fået øje på ham, havde han set hans nød, så havde hele verden set anderledes ud. Hvis han havde fået øje på, her lå der et værdifuldt menneske. Det var det hele. Det havde vendt alting. I forhold til, at han havde set ud af sig selv på den her mand. Det er det, der er Lazarus' tjeneste. Lazarus ligger og kan ingenting. Hans tjeneste er at kalde til at få øje på, at der er brug for hjælp, og at jeg skal beskæftige mig med noget andet end mine egne behov altid. Så lad os prøve at kigge på det her med et menneske, som, som ikke kan noget som helst. En multihandikappet. Hvilken betydning kan de have? Ja, det er jo et kald til os om at tage os af, af den svage, at se ud af os selv og gøre noget, uden at vi overhovedet kan få noget tilbage. Du får jo ingenting tilbage der. Men Gud kalder os til at give. Og det menneske, som er magtesløs, er Guds kald til os. Til at se ud over vores egen næse. Det samme gælder jo, når mennesker i en menighedssammenhæng for eksempel kommer i vanskeligheder, og pludselig ikke længere magter at tjene en menighed. Vi er vant til at se menneskers værdi i forhold til, hvor meget kan de være med i menighedens hvor meget kan de give økonomisk, hvor meget kan de give tid til at tjene osv., og så kommer der sygdomme ind, der kommer alt muligt andet ind i det menneskes liv, og pludselig magter de ikke andet end enten at holde deres egen familie kørende, eller måske endda kun at, magte at holde sig selv kørende, eller måske magter de ikke engang det. Der er de lige så værdifulde, som de var før. De har den samme værdi, og er jo der et kald til os andre om at tage sig af. Til at se ud over os selv. Ofte så synes vi jo, når vi ender i sådan nogle situationer, og ikke rigtig kan, så får vi det jo rigtig svært, fordi vi er en belastning. Vi er, vi er jo bare til besvær, og det var nok bedre, at ikke var der, og altså nogle ting. Men sandheden er, at der har vi præcis den samme værdi, som da jeg kunne det hele. Eller som det mennesker der kan meget mere, end jeg nogensinde har kunnet. Og vi har brug for der at lære og hvile i det, at at det er godt nok. Det næste er så, at det taler jo ind i vores liv, når jeg får øje på den svage og tænker, ja, det er også rigtigt. Jeg, jeg, det er jo det, Gud ønsker, og det ligger i mit hjerte. Jeg har brug for, jeg ønsker at tage mig af Ja, så kommer det næste, det er magtesløsheden, som kan ramme os over alle de behov, vi ikke kan opfylde. Fordi det er jo tilfældet, vi bliver jo aldrig færdige med at opfylde alle de behov. Også her bliver det jo så et kald. Det kom tilbage til Gud, der hvor jeg ikke magter det og finde vilen i ham, hvor, hvor som Paulus oplevede med Gud, der siger min nåde er der nok, for min magt udøves i magtesløshed, det siger han i 2. Korinther 12, 9. Der hvor jeg oplever mig magtesløs, fordi de menneskelige behov er så store, fordi de mennesker kalder på, at jeg ser ud over mig selv, ja, så svinger det mig jo tilbage til Gud, til at opleve hans nåde. <tryk> og det svinger mig til en ydmyghed over for Gud. At jeg magter det ikke selv, det er kun i ham. Og jeg, og jeg må gøre det, som Gud lægger hen til mig. Og det er måske også det, vi kan lære af den her lignelse. Lazarus var jo ikke den eneste fattige på den rige mands tid. Men han lå lige uden for hans dør. Og det er vel helt pointen, det er den, der er tættest på. Der, hvor jeg har muligheden, der, hvor jeg er helt tæt på, og hvor det ligger lige for fødderne af mig, der må jeg jo give mig selv og begynde at tænke på de andre og få øje på det, og få øje på den værdi, der ligger lige der, og opleve, hvor godt det er, når jeg hjælper ind i den sammenhæng. Så på den måde er den her ligelse en stærk refleksion, og det vil jeg gerne slutte med en lille refleksion på det her, som vi allerede har været inde på. Spørgsmålet er jo, lever jeg for mig selv og ender med at dø for mig selv? Eller lever jeg for Jesus og dermed også for andre? Og det er jo det spørgsmål, vi må stille os selv. Hvad lever jeg for? Er det Jesus, jeg lever for? Eller er det bare mit eget liv, jeg prøver på at bygge op? Så alt det, jeg skraber til mig, skal bruges til mig? Eller ønsker jeg faktisk at være til velsignelse? Og være en velsignelse? Så det er den ene refleksion. Den anden er, hvad er det, der giver et menneske værdi? Hvad er det, der gør det menneske betyder noget for mig? Er det, hvad de kan give til mig? Eller er det, hvad jeg kan give til dem? Jesus vender tingene noget på hovedet her. Så jeg vil slutte med, at vi beder sammen om den låde, at vi kan finde hvile i det her. Så himmelske far, tak fordi du sendte Jesus, for at vise os det hvile. For at vise os det rige, som, øh, som du har, og som du har skabt alting til at være en del af. Her er det rige, som er fyldt med fred og glæde, med retfærdighed, med troskab og med omsorg for hinanden. Og vi beder her om, at vi må få lov til at leve det rige ud at du vil, ved din ånd vil forny os til til stadighed at få øje på det, du har givet os. Læser os omkring os. Guds hjælp. Det, du har givet os til velsignelse, så vi kan leve vores liv sandt og ægte. Hjælp os til at se med dine øjne, til at forstå med dit hjerte og kende din vilje og gøre din vilje på den her jord. Tak, Jesus, fordi vi får lov at være på den måde din kirke, dit læme, dem som baner vej for, at det rige må komme i al dens herlighed og kraft en dag. Så tak fordi du vil være med os og give os hvilen, trygheden, men også kraften til at tjene sammen med dig. Amen.